Vi har funktionen f af x er lige med 7,5x plus 27.500 divideret med x. Herefter differentierer vi funktionen, så får f max af x er lige 7,5 plus 0 gange x minus 27.500 gange 1 divideret med x i anden. Vi sætter nu f max af x til at være lige 0. Altså er 0 lige med 7,5 plus 0 gange x minus 27.500 gange 1 divideret med x i anden. Vi isolerer nu x. Det vil sige, at x er lig kvadratroden af 27.500 divideret med 7,5. Og hvis x er positiv, og hvis x er lig minus kvadratroden af 27.500 divideret med 7,5, så er x negativ. Vi solver nu ligningen. F mærke x er lige med 0, og vi får to resultater. Det første resultat er x lige med 60,55, hvilket er svaret på x er lige med kvadratroden af 27.500 divideret med 7,5, og det andet resultat ligger på minus 60,55, som er svaret på x er lige med minus kvadratroden 27.500 divideret med 7,5. Vi kender nu grafens punkter på x-aksen, som er 60,55 og minus 60,55. Vi finder nu punkterne på y-aksen ved at sige f af 60,55 det er lige 908,29, og f af minus 60,55 det er lige med minus 908,29. Det vil sige, at vi har punkterne 60,55 på x-aksen og 908 på y-aksen, og punktet minus 60,55 på x-aksen og minus 908,29 på y-aksen. Vi bestemmer nu monotoniforholdene for funktionen, og kan bestemme, at funktionen har et lokalt maksimum, som går fra minus uendeligt til minus 908,29, og et lokalt minimum, som går fra 908,29 til uendeligt. Vi indtegner nu grafen for funktionen f af x. Vi kan hermed se, at grafen er voksende fra minus uendeligt til minus 908, og voksende fra 908 til uendeligt.